Okay, jeg synes, at vi skal have sådan noget, altså seksuelt generelt, sådan noget. Men altså, du er med på. Ja, nej. Jeg ved det godt. Undskyld, det var heller ikke planen. Så snart du kan. Tak. Jeg tror, du sagde, at du så med Camilla i nat. Det var også planen. Men jeg kunne bare ikke være i det længere. Hvad skete der noget? Var jeg oppe at skændes? Nej, det ved jeg ikke. Jeg blev bare overvældet. Overvældet? Hvad mener du? Det er lige meget. Kan vi ikke bare komme hjem? Jeg prøver bare at forstå, hvad der skete. Altså, hvorfor skal du blive så sur? Jeg er ikke sur. Jeg er bare træt. Hvorfor stopper vi? Der var en blaffer. En hvad? Der var en blaffer. Jeg skal bare lade, hvad han vil. Fanden gør du af? Kør videre. Slap nu af. Kør videre. Kør videre. Slap nu af. Jeg skal bare lige høre. Nej, vi kører videre. David. Jeg skal bare lige. I skulle vel ikke ind til Øster Jarmerslev? Jo, vi kører lige igennem. Er der plads til en mere? Ja da, hop ind. Tusind tak. Jeg sætter pris på det, mand. Selvfølgelig. Kenneth, by the way. Stop bilen. Hvad fanden er det? Hvad fanden er det der? Der er en fremmed mand inde i vores bil. Du ved, hvad han vil. Du ved ikke, hvad han vil. Undskyld, ja. Det hele, det er jo min skyld. Har I egentlig læst Bibelen? Nej, ikke her for nylig. Jamen, der er det her stykke vers, jeg har memoreret. Den retfærdige vej er på alle sider omringet af de selfish uretfærdighed og de onde menneskers tyranni. Velsignet er den, der i næstekærligheds og den gode viljes navn vogter de svage gennem mørkets dal. For han er i sandhed sine brødres vogter og finderen af de tabte børn. Og jeg vil slå ned med stor hævn og rasende vrede på dem, der forsøger at forgifte og ødelægge mine brødre. Og du vil vide,
at jeg er herren, når jeg hævner mig over dig. Jeg tror faktisk, at jeg skal her. Tak.